Hvad sker der, man? Så har jeg skudt rundt de 20.000 subs der. Så er der folk, der spørger, åh, hvad så, Michael? Kommer der en 20k subsang, for du synger sgu så godt? Det er sgu så ikke nogen, der har sagt, men det kunne da godt have været. Men nej, det gør det ikke lige den her omgang. Måske ved 25k, hvem ved. Men jeg synes alligevel, at de 20k skulle fares lidt. Så jeg har bestilt et maleri af mig selv, og så kan Samantha Fox skulle ryge ind i soveværelset i stedet. Jamen, jeg er lige på vej over til kunstneren. Han skulle være pisse dygtig, mand. Jeg ved, han maler mange af de store YouTubere som Husum og Jackstyle, så jeg er sgu rimelig spændt på at se, hvad han kan. Sker der fejre, mand? Er jeg blevet malet, eller hvad? Ja. Yes! Okay, fedt nok. Må jeg se? Der er jo ikke en skid på, mand. Nu stopper du. Det er bare falsk. Wow, jeg er kæmpe fan. Jo, men det er jo tit folk, der er jaloux. Hvad så, Fute? Gik det godt? Jeg var sådan lidt skeptisk i starten og sådan noget der. Okay. Ah, for helvede, man. Det kan mig ikke tage seriøst, det her. Hvad mig, eller hvad? Nej, jeg skal ikke males. Jeg leder bare efter et toilet der. Nå. Hej, Michael. Hvad så der, Lennart? Hvad, skulle du ikke male til Johnny? Ej, jeg synes ikke lige, at det var det, jeg havde regnet med der. Ja, jeg kan male dig, hvis du har lyst. Ja, okay. Nå, hvordan går det ellers? Arbejder din mor stadig indenfor? På delbranchen? Jo, det går frem og tilbage, du ved, ind og ud. Der er nok at rive i, som man siger. Jo, hvad med dig, mand? Er det gang i chefen her? Nja. De fleste går faktisk ind ved siden af, så du er faktisk den første i lang tid. Men det her, det er jo også bare min hobby. Jeg arbejder jo også ved siden af. Glæder mig satme til at se det der. Sådan, så er jeg færdig. Åh ja, det var sgu da hurtigt, mand. Michael, tiden er relativ, især i tegnefilm. Hold kæft, hvor er det flot, mand. Det ligner meget på en prik der. Ja, jeg synes sgu også lige, at jeg har ramt dig rigtigt her. Jeg vil ses, Lennart. Hyg dig, Michael.